9 måneder gamle Ali Yakubov bliver kaldt et mirakel. Øjenvidner i den sydrussiske republik Dagestan hævder, at der står en tekst fra Koranen på den lille drengs ben. Da journalisterne var til stede, kunne de dog kun se antydningen af et enkelt bogstav. Teksten står efter sigende med arabiske bogstaver og dukker op ind imellem. Ifølge Reuters bureau kan det være flere forskellige tekster fra Koranen, f.eks. citatet, vær taknemmelig mod Allah. Ifølge drengens mor, 26-årige Madina, bliver drengen syg og græder, når tegnene dukker op. Drengen er blevet lidt af en berømthed i området. Omkring 2.000 muslimer kommer hver dag for at se ham.